Hvor skal vi hen? I Plantorama. I Plantorama og lave hvad? Nej. Okay, nu løber vi ned til Nørrebroen. Kom. Nu er jeg også nødt til Nørrebroen. Okay, tilbage. Au. Forrest er så værst. Fint. Okay, vil du holde jer kameraet, okay? Ja. Okay, you ready? 2, 1. Nu! Det var i hvert fald sjovt. Det var i hvert fald sjovt, det der. Nu er det en anden rutsjebane, ikke sandt? Jeg må ikke så det. Au! Det der. Okay, nu rutscher vi. Ah. Er du klar? Så rutscher vi. 3, 2, 1. Ui. Det var sjovt. Okay, hvor løber vi nu hen? Nu løber vi altså op til Nørrebroen igen. Nu løber vi. Vi skal lige tage med filen der. Løb. Det er mørkt. Er du klar? Nej, jeg skal lige. 3, 2, 1, rutsch! Så sidder vi heroppe i det her tårn. Ja, og så er der det der er i klassen. Så er det en tæt. Og det der nede, det er der, hvor man er henne. Og det er meget scary. Så. Det er meget skæve herude. Okay, lad os gå ned og Ja, det gør vi. Nu vil jeg holde kameraet. Vi kan se, hvor vi løber hen. Okay, nu løber vi op til Nørrebroen. Løber du? Der står Emil. Jeg kan se det, dem kan vi godt være i lige nu. Skal vi ikke lige filme? Så har vi hernede. Så